Hej, jeg vil fortælle lidt om Columbias undertøj. Columbias base layer, det er lavet med Omni Heat, der holder dig varm, og så med Omni Wick, der holder dig behageligt tør, når du er på ski eller anden form for outdoor, på jagt eller fiskeri. Det, der er det helt unikke ved tøjet, det er, at de her aluminiums dots, der er på, jeg ved ikke, om man kan se det, hvis man kommer lidt tættere på, at det minder lidt om aluminiumsfolie, man bliver pakket ind i, hvis man er under ekstreme forhold og fryser. Men her ser man simpelthen stoffet, hvor det er perforeret, og så sidder de aluminiumsdots på Omni-Wicken, og det gør, at tøjet næsten er vindtæt, men stadigvæk kan du ånde i det. Det er rigtig super kvalitetsprodukt fra Columbia. Det er det eneste firma, vi har set, der arbejder med det. Vi har haft det et par år i butikken, og er meget glade for det. Det fås i herre- og damemodeller. Den model her med rund hals, og så fås den også i en model med høj hals og med lynlås. Så fås den i 3 forskellige tykkelser, hvor varm den skal være. Og selvfølgelig fås den også i forskellige farver og i damemodeller. Som Columbia skriver i nakken, make your own heat. Så er der benklæder til. Alle modellerne fås fra extra small til 2XL. Der er benklæder til herrer med gylp og til pigerne uden gylp. Kom ind og prøv det i butikken. Vi har alle størrelser.